Er de kommet? Er de kommet? Monikke, lille Alf. Hvor er din gæst, så jeg kan sparke vedkommende ud? Det tror jeg ikke, du tør, når du ser, hvem det er. Du tror måske, jeg er bange? Du virker i hvert fald, som om der var et eller andet, du var bange for. Hvem der var sådan en sød lille bamse? Jeg mener, lille mus. Hold så op med det pjat! Pragtfuld. Hvad med en topløs? Er du sulten? Ja, tak. Tisse dig. Røde roser? Ja, det var du undskyld med. Det var altså de eneste, der var tilbage. Ej, fattig. Det der, det er ganske almindelig pyntelomt. Det er ung lykke. Ja, de må undskylde, jeg er så våd, men den brændende kniv krævede et offer. Arbejdsgård for stømmen! Nå, drenge, kan I så komme ned? Arh, må du ikke få lov at køre lidt med? Vi står, Signe. Så er det nu. Viggo! Jamen, jeg hjælper bare, mis. Jeg må på det bestemteste indskærpe dem, fru Hansen, at det er imod husreglementet at skumme så meget. Jeres mand er i skumbande løgns, og min kone. Hvad har? Miss Vøgens, formoder jeg. Nej, det er mig, fru Henriksen. Ja, fru Henriksen, du vil selv låne min badekåbe. Nej, tak. Det breder sig og breder, og vokser og vokser. Torbjørn, du får bare at rende rundt uden tøj på. Sludoverbrøl, deres mand ser pragtfuld ud. Svendsen, de må hjælpe. Nej, fru Svendsen, de må ikke slå mig ihjel. Vi har 60 lig. 60, sagde jeg. Jamen, jeg har talt rigtigt. Må den ikke. Men! Ja, undskyld, lille mus. Hold så op med dit pjat! Ja. Torbjørn! Ja. Se så, og kom på plads med det net! For nu kommer jeg! Til Alfa det skummerhus Hansens.